Jeg synes, det var en kæmpe oplevelse at være med i MGP 2021. Nu er det snart sidste chance for at sende en sang ind. Hvis du ikke har gjort det endnu, så synes jeg lige, du skal ind og gøre det. Det er nemlig let nok. Så der er fem nemme ting, der kommer til at ske. Der er ikke nogen af dem, der er svære. Lad mig fortælle dig, hvad de er. Nummer 1, det starter i dit hoved. Du kender det, det er lidt tit noget rod. Men bare tænk på noget, der er sjovt. Sygt, grimt eller skørt eller flot. Det er let, let, let nok. Hvis du tror, det er svært, er det forkert. For det er let, let, let nok. Så skal du skrives ned, så du kan huske det, og du ved. Det må også gerne rime bare lidt, for så får man den på hjernen. Det er da fedt. Melodien, den er nummer 3. Den kan faktisk laves med et slag. Den simple sang er allerbedst. Den er nem at huske, når du holder fast. Det er let, let, let nok. Hvis du tror, det er svært, er det forkert. For det er let, let, let nok. Tilmelde dig til MGP 2022 lige her og se, hvordan man gør det.